Yay, en lille aborre. Nej. Og her har vi den heldige. Hvor er den flot. Så den selv er krogen? Nej, det gør jeg ikke. Kan vi få den ind i billedet? Goddag, du. Ej, jeg har fanget Smil. en fisk. Du er på YouTube om lidt. Hvem vil tage den af? Jeg henter nettet. Det kan jeg da gøre. Nej, du kan ikke hente nettet på det her. Nu holder starten. Skal den dø? Jeg sættes ud igen. Nej, det er sådan du nu. Jo, fordi den er så lille. Der er ikke nogen, der har Ej, glæde af den. lad mig lige hurtigt filme, eller spise. Eller nej. Lad mig spise den. Den har jo totalt mange smerter. Nej. Den, Jeg filmer lige til Anja, så hun kan se, hvor god jeg er. ja. Nej, hvor er den fin. Den sidder godt nok godt fast. Hvor har du den? Jeg gjorde det, Anja. Den Ej, hvor er den ulækker. Den er det her. Kys mig.